hedder Michael Bo Fjerre, og mange tak fordi, at jeg er blevet med i dag. Det er en fornøjelse at være med til. Jeg har glædet mig til det, fordi det er noget, jeg beskæftiger mig med til dagligt, kan man sige, nogle af de her emner i hvert fald. Vi undersøger, analyserer og måler effekter på bibliotek, som på kulturområdet, demokrati, medborgerskab, læring osv. Så det ligger jo meget tæt på nogle af hovedtemaerne i dag. Og så vil jeg også sige, at jeg har et særligt, synes jeg, et særligt forhold til, eller et mentalt eller følelsesmæssigt, er jeg meget, meget glad for. Sydslesvig for Svendsborg, for den bestemte stadelse, og for mindretallet stadelseskab. Det er på mange måder spændende for den rigtige dag. Og derfor er jeg måske også lige til at lave sådan et langt og bevægende oplæg. Og da jeg så møder i går eftermiddag, da jeg ankom, så taler jeg med Helen, der er meget sødt og overbærende, spørger om jeg er opmærksom på, at jeg kun har 10 minutter til at tale. Og det mente jeg nok, at jeg var opmærksom på, og jeg mente jo ikke på det tidspunkt, at noget kunne udlæres eller kunne reducere i det. Så om aftenen i Vasken, så synes jeg, at jeg hægte mig på et rigtig hyggeligt fint selskab, hvor vi ude og få noget spise og ude og få et par øller bagefter også, og der er Svendsborg jo også et helt fantastisk sted. Og så sker det så også det, at hjemme igen på hotellet ved Midnatstid, så beslutter jeg mig for, lige at kigge på det oplæg igen. Og så skulle jeg altid lige pludselig lysende klart, og jeg blev enig med mig selv om, at det halvdelen eller mere kunne undværes. Så det gjorde jeg med. Så nu er jeg faktisk lidt spændt på, hvad der er, der dukker op, når vi nu får. Ikke desto mindre, så har jeg tænkt mig at sige ganske kort lidt om kultur og kommunale bosætningsstrategier. Det er det, jeg er helt kaldt til at sige lidt om. Sige noget om, hvordan er det, vi ved, at privatpersoner vægter kultur og biblioteker i deres bosætning, når de træffer beslutninger om at skifte bolig eller bosætte sig på familien. Ganske kort, der er en skæv side i det her med, hvad folk de tillægger, eller hvilken værdi folk de tillægger kulturtilbud og biblioteker. Det er nemlig sådan, at folk med en videregående uddannelse, nu har jeg jo afsløret pointen, folk med videregående uddannelse, de er meget mere tilbøjelige til at tillægge biblioteket. Men det gælder faktisk generelt, at folk de er opmærksomme på kultur og bibliotekstilbud i deres valg af bolig og omgivelser. Og til sidst en kort udgangskonflikt. Kommunale bosætningsstrategier. Mange af jer har set, og har måske været, nogle af jer har været beskæftiget med det, vil jeg tro. En kommunal bosætningsstrategi, det er noget, som kommuner de gør, fordi de skal sikre synergi og sammenhæng mellem fagudvalg og forvaltninger i forhold til det tværgående fælles anlægning, det er at sikre, at man ikke affolkes, men at derimod tilstrækker nye borgere, at folk de vælger at udsætte sig i nye kommuner i ens nærmere. Ofte har en strategi nogle særlige målgrupper, og mange de kan godt lide børnefamilier, og det er selvfølgelig, fordi at mange børnefamilier, selvom man ikke oplever det, så vanskeligt er mange børnefamilier, de har høje indtægter. De tænker også meget skat, det ved jeg godt, at de har mange udgifter til børn, men der er mange kommuner, der har regnet ud, at børnefamilier bliver ofte til salg, fordi de bliver indtægt, og de efterspørger det, de kan i det, der er kommunale service, institutioner, skoler og så. En strategi, den har nogle forskellige indsatsområder til at fremme private bosætning og virksomheders lokalisering, som også hænger sammen. Og jeg vil ikke gå i dybden med valg sammen, men det er typisk noget med, at man siger, at vi skal gøre noget til vores image, til vores branding. Vi skal være opmærksom på at tilfælde nye virksomheder. Der skal være uddannelsesmuligheder. Der skal være noget kollektivt transport, der skal være en IT-infrastruktur, som gør, at man kan komme på både mobildækning og internetdækning. Det kan være at arbejde med skatteniveauet eller med forældrebetaling, hvis man er så heldig stille, at der er luft til det. Det kan også være at se på de indholdsmæssige sider af den kommunale service. Det kan være børnepasning, skole, veje, arbejdsmarked, beskæftigelse, ældrepleje, natur, byrum og bolig osv. Og så er det sådan, at kulturelle tilbud meget ofte er glimrer lidt ved et fravær. Det er altså typisk noget, man skal finde. Hvis det er nævnt, så skal man finde det ved en overskrift. Enten så bliver det en overskrift, eller også er det sådan nærmest bare en ønske sætning. Kulturliv og fritidsliv, og meget ofte der ligger kulturtilbud dernede. Og det er faktisk, det er lidt ærgerligt, fordi at man faktisk, alle kommuner har et professionelt setup, man har et
spiller, spiller med videre, så faktisk kan være ganske, hvad kan man sige, udgiverier, eller hvordan kan de anvendes i et selvtræk af både person og virksomhed. Ja. Og så kan kultur jo være rigtig mange ting, og det skal ikke forsøge at definere, men det er selvfølgelig også noget med andre strukturer, og hvad det er for et samhørighedsformer, man har sit kultur. Mindretallet her, for eksempel, er jo også det. Har jo også en eller anden fællesmænd, der er særlig kultur, og det kan man også godt vælge at dyrke i en udstillingsstrategi eller offensiv marketing af borgere. Ja. Hvad ved vi så om, til hvilken grad borgere de rent faktisk tillægger kultur og biblioteket betydning i deres valg af boligomgivelser? Ja, der har vi i sommeren 2015 gennemført i samarbejde med Opinion, har vi gennemført en undersøgelse for Danmarks Biblioteksforening, som er sådan en bred befolkningsundersøgelse blandt 1500 borgere i Danmark. Og der har vi spurgt, og vi har fået vi kan opdage til, at 57% angiver, at det har betydning for dem, om der er biblioteker i deres lokalområde. 44% angiver, at kulturelle tilbud, som f.eks. bibliotekstilbud, det har betydning for, hvor man har lyst til at bo. Og 41% angiver, at kulturelle tilbud, som f.eks. bibliotekstilbud, har betydning for, om de har lyst til at blive boende. Det er sådan et særskilt problemstilling, at man undgår, at folk de fraflytter. Vi har også spurgt dem helt konkret i forhold til, hvordan de ville vælge, hvis de flytte i morgen, og hvordan de har valgt, eller hvad det var, de lavede til grund sidste gang, de flyttede. Og der kan man så se, at 32% de angiver, at kulturelle tilbud, det har betydning for, hvis de skal flytte i morgen, så kan de kigge på, hvad er der af kulturelle tilbud i nærheden. 28% de siger også, at det konkret har flyttet, eller 28% af dem, der har flyttet bopæl inden for 10 år, de siger, at kulturelle tilbud, de er faktisk de helt konkret indgået i deres valg af boligomgivelser. Og det synes jeg faktisk er faktisk en pæn andel. Og så er det det, som er løftet, siger for allerede indlændelsen, der er det rigtig interessant for kulturområdet, og for kommuner, at kulturbiblioteker, det betyder så rigtig meget for nogle af de borgere, man måske i virkeligheden allermest interesseret i, nemlig folk med videregående uddannelse, fordi man ofte forbinder dem, eller fordi de ofte genererer højere indtægt og bedre beskæftigelsesgrundlag. Jeg har bare taget en illustration med i min hårde nedskær i Barsted, og så er lige for den, hvor vi spørger, havde kulturelle tilbud i området betydning for dit valg af bopæl, hvis du flyttede inden for de sidste 10 år? Og der kan man så se, det samlede tal, nemlig også før, det er 28% af alle danskere, de siger, eller 28% af dem, der sidder de sidste 10 år, de siger, det har betydet noget for mit valg. 44% af dem, der er enten mellemlange eller lange videregående uddannelse, de siger, der er det nærmere deres halvdelen, eller dobbelt så mange, som dem med en uddannelse, eller med en erhvervsuddannelse, eller med en uddannelse, som højst afslutning af uddannelsen. Så det er jo rigtig, rigtig interessant at vide, at der er nogle af de mennesker, som nogle kommuner anstrenger sig rigtig meget for at komme i kontakt med dem, for at tænke sig, at de reagerer faktisk på kultur og på kultur. Ja, og så sådan helt, det hedder vist kort og godt. Borgerne, de tillægger kulturtilbud betydning for deres bosætning, det er der ikke nogen tvivl om. For folk med videregående uddannelse spiller det en stor rolle. Derfor så vil kultur også indgå i virksomheders lokalisering. Altså når virksomheder de beslutter sig for, hvor de skal lokalisere sig, så vil de også kigge på, hvad er der af kulturtilbud i nærheden, fordi det gør tilværelsen rar og god for de personer, man gerne vil ansætte sin virksomhed. Det øger sandsynligheden for stabilitet og for, at man kan tilsvare den relevante arbejdsplads. Er det ikke ret?